Her er en guide til dig, der vil oprette en elevprofil på WebMed Live. På forsiden skal du klikke på Login, hvorefter du kan oprette en elevprofil. Du kan bruge din mail eller dit Unilogin. Vi viser her, hvordan du opretter en profil med mail. Når du opretter en profil, skal du indtaste fornavn, efternavn, e-mail og en selvvalgt adgangskode. Efterfølgende vil du modtage en mail med en bekræftelseskode, som du skal indtaste for at oprette dit login. Tjek eventuelt din spammappe, hvis ikke du har modtaget denne. Herefter skal du indtaste din fødselsdag, postnummer, by samt telefonnummer. Når dette er gjort, er din profil oprettet, og du er nu klar til at bruge WebMed Live. Når du er logget ind, kommer du til forsiden. Her kan du sætte dig i kø for at modtage lektiehjælp inden for WebMed Lives åbningstider. Du ser åbningstiderne nederst i venstre hjørne. Du kan kun sætte dig i kø, når der er åbent i lektiecaféen og frivillige er online. Knappen til køen vil være grøn. I menuen til højre finder du blandt andet guidelines. Her kan du for eksempel se, hvordan en lektiehjælpssession fungerer, se hvad du skal gøre ved tekniske problemer og læse retningslinjerne for brug af WebMed Live. God fornøjelse!